Hej alle negoer, og velkommen til Spørg Sofie Søndag. Eller Sofie siger søndag. Sofie laver alt muligt på en søndag, fordi... Søndag. Fordi vi kan godt lide søndag på et eller andet punkt, og vi havde også søndag på et andet punkt. Jeg havde faktisk planlagt, at jeg ville have filmet det her med webcam, men det er mega tidligt om morgenen. Så der er ikke godt nok lys på mit værelse, da mit værelse ikke har nogle vinduer, så er der ikke... Så er der ikke lige frem det bedste lys og det bedste webcam at arbejde med lige fra morgenstunden, og jeg sidder og bliver blind af min makeup. Nå. Jeg bad om en masse emner på Facebooken, så jeg har vel bare tænkt mig at besvare nogle af de emner, sådan lidt en Ask Me-agtig noget for en gang, så jeg ved det ikke. Vi kan prøve at lave en rigtig Ask Me en gang senere i fremtiden, vi kan også prøve at lave en 50 ting om Sofie og... Jada. Det I skriver ned i beskrivelsen. Gør jeg, det går godt. Jeg skal ikke filme om morgenen, det kan jeg godt fornemme. I skriver ned i kommentarerne, hvad I har lyst til at se. Det er dagens spørgsmål. Hvad skal vi lave? Skal vi lave en Ask Me? Skal vi lave en 50 ting om Sofie? 100 ting om Sofie? Altså, vi kan lave alt muligt. Det er kun fantasien, der sætter grænser. Okay, Vi kan lige så godt køre det fra en ende af. Mig og kærlighed. Ja, jo det. Selvfølgelig så kan jeg også uddybe nogle af disse emner i andre videoer, i tilfælde af det noget folk gerne vil have, jeg snakker mere om. Udover det, så har jeg også fjernet nogle af emnerne herfra, som jeg har tænkt mig at snakke om hver for sig. Men i hvert fald mig og kærlighed, det er ja. Kærlighed, altså fy. Lad os spørge ind til Sofies privatliv. Skideskab, woohoo! Ej, det er dødt. Skal vi sige det sådan? Det er dødt. Og så tror jeg bare, at vi kan rulle gardinerne for der, og så sige bum. Hvad jeg synes om alle Pokémon-spillene? Shiii! Altså, personligt så er jeg stor fan af de gamle spil. Jeg har ikke spillet så mange af de nye, udover dem jeg spiller på min computer, hvor jeg er i gang med Fire Red, så det tager meget af min tid nogle gange. Men jeg føler, omkring Pokémon-spillene, så kan jeg jo stadigvæk bedst lide de gamle. Dem med de 151 Pokémon'er, og ej, jeg kan også godt lide nogle af de nye, såsom Generation 3. Okay, nu er det sådan mere generation-agtigt end det spil. Men i hvert fald, jeg kan godt lide Generation 3. Og Generation 2. 1, 2 og 3. Og så er jeg egentlig hoppet lidt af der, fordi så meget har jeg ikke i mit liv fulgt med i Pokémon. Det er jeg først begyndt på nu igen, og jeg skal lige... Jeg har en hel del at indhente jo, så i hvert fald. Skole og venner, det har vi snakket om. Jeg har lavet en skoleliv, så det kan man gå ind og se, hvis man er sådan... Hvad jeg synes om feminisme. Jeg har ikke... feminisme. Jo, det handler om, at kvinderne skal være bedre end mændene. Er det ikke? Jo, godt så. Jeg gider ikke til at sidde og klippe i det for at google. Jeg kan ikke være sikker. Min holdning til det er, at det er noget pjat. Jeg ser ikke det ene køn som stærkere end det andet køn. Eller mændene bedre end kvinderne. Kvinderne bedre end mændene. Lad os lave mud og kast på hinanden. Det står jeg ikke inden for. Jeg står gerne inden for at der skal være en balance mellem tingene. Såsom ryger, ikke ryger, mænd, kvinder, hunde, katte. Altså, vi kan jo bløde. Jeg ved det ikke. hvad synes jeg om andre YouTubere? Det er et bredt emne. Der kan vi jo snakke om mange, men hvis jeg skulle tænke på dem, jeg nu engang sådan i det danske community, så synes jeg, ja, det er svært, det er stort, altså, hvad skal jeg sige? Dem, jeg snakker med, er personligt mega sjove, mega flinke, og altså, jeg elsker dem alle sammen, altså. YouTube er sådan en lille hygge community-familie, man nærmest har. Så i hvert fald det. Det at være gamer og YouTuber-spil. Puha. Min holdning til YouTube er, at som YouTuber, så tager det rigtig meget tid.
Jeg bruger personligt i hvert fald alt for meget tid på YouTube i forhold til, hvad jeg burde. Jeg bruger rigtig mange timer på at optage rigtig mange videoer, for at bruge rigtig lang tid på at redigere, rendere, på at bruge rigtig lang tid på at uploade, for så at spille flere spil og gøre det hele i en stor cirkel. Men man nyder det. Jeg kan godt lide at gøre det, altså, så havde jeg jo ikke gjort det. Det med at være gamer, det gør man bare. Det er bare en del af min livsstil og mine ting, og det har jeg ikke den helt store holdning til. Jeg kan godt lide at game, jeg kan godt lide at spille spil, og jeg kan godt lide at prøve nye spil og prøve gamle spil, og ja, jeg kan godt lide at spille. Jeg kender Spilleministeriet, ja, det gør jeg. Jeg kender dem alle fire, er de jo så nu. Dyr. Yndlings-Pokémon. Det er Skitty og Umbreon. Jeg har et cosplay med begge af dem, eller jeg har en Kikarumi med Umbreon og et cosplay af Skitty. Woo! Yes! Om jeg ser VM? Nej, jeg ser ikke VM. det kan jeg ikke. Nej, stop. Familieliv. Nu vil jeg ikke sidde og snakke for meget om min familie på internettet. Puh, det ved jeg ikke, hvor meget de bryder sig om, nemlig. Men i hvert fald, at i min familie er rimelig gigante. Der er rigtig mange grene i min familie. Der er min mor, min far, min papmor og min papfar og min storebror og min lillesøster og min lillebror. Og den her dag, hvor jeg har filmet det, der er det min lille søsters fødselsdag. Og hun bliver 15, så ja. Yeah. Så er det også snart min lillebrors fødselsdag, hvor han bliver 17. Og så er der lang tid til min storebrors fødselsdag og alle andres fødselsdage, stort set. Og min næste år, woohoo, der bliver 18. Åh, gud. Ja. Men mit familieliv er egentlig forholdsvis normalt. Jeg har mine mange fætre, mine mange kusiner, mine mange tanter og onkler. Ja, så det fortsætter ud i den. Jeg har en fætter, der er... Puh, hvis vi nu skal prøve at fortælle lidt om, hvad min familie laver, så består min familie nok af pædagoger og en professionel danser. Og politikere og lærere, mekanikere, musikere, malere og studerende. Rigtig mange studerende. Så det er nok det, min familie sådan består af. Og så er der så mig. YouTuber. Hvad er fritid? Fritidsinteresser. Jeg er cosplayer. Jeg er cosplayer. Spiller spil. Laver YouTube. Synger. Det var det. Det er det, jeg laver, når jeg ikke rigtig laver noget. Så er der en, der skriver manga. Jeg læser ikke manga. Det har jeg gjort. Det er min lille søster nu også begyndt på. Det er egentlig meget sjovt. At se en sidde og lave manga. Sidde og spil. Okay, nu går det ikke. Sidde og læse en manga. Jeg har ikke rigtig fået hende overtalt til at begynde at se anime endnu. Den kommer nok en dag. En eller anden dag, så skal jeg nok finde en anime, hun gider se. Fritid, altså. Manga. Manga, altså, come on. Altså, det er brrrr. Min holdning om spil, det har vi vel snakket lidt om, så er der ikke så meget andet. Udover min holdning til om jeg savner Gibbocraft og Ben. Ben snakker jeg stort set daglig med, så der er ikke noget der. Jeg har et rigtig godt venskab til Ben. Vi skal i Tivoli, og vi skal til Genki her i august, den 1. til den 3. Vink, vink, folk må gerne komme. Det ligger lige et link nede i beskrivelsen. Og ja, om jeg savner Gibbocraft, det kan man selvfølgelig godt gøre. At savne det her med at være en del af noget, man var før. At have det her samarbejde med Ben, som jeg nu havde. Som så
gik galt, fordi at Sofie kunne godt være en rimelig stor egotripper til tider. Hvilket var rimelig dumt. Det er jeg ikke bange for at ændre, men jeg var rigtig god til at skille Ben ud. Jeg var rigtig god til at lave noget, fordi min computer var dårlig. Så det efterlod også Ben med rigtig meget arbejde. Men i hvert fald, om jeg savner Kibo. Jeg er jo stadigvæk en god del af det. Jeg har jo en del ting kørende på Kibo med Ben stadigvæk. Jeg er bare ikke en officiel del af den kanal mere, fordi at jeg er her, hvor jeg er. Så ja, jo det. Og det sidste, det er så, hvad jeg synes om emo og punker og så videre. Min holdning til emoer, som, ja, jeg tror rigtig mange misforstår meningen med at være emo. Nu kan jeg selvfølgelig kun sige min mening, altså jeg skal ikke komme og lege ordbog over for folk. Men det betyder jo at være følelsesladet, som rigtig mange forbinder med så snart at en person har sort hår, så som er bare emo, og man cutter med garantier og sådan noget. Nej, det gør man ikke. Altså min erfaring med det, med at være emo eller sådan noget, gøjl. Jeg går ikke op i sådan noget, altså for her bevares, jeg går ikke, altså jeg er bare mig. Jeg er ikke punker, jeg er ikke goth, jeg er ikke alt sådan noget, jeg er bare, bum, Sofie. Det er min tøjstil, det er bare, hvad der nu engang lige føler for. Jeg vil ikke sættes i bås, jeg vil ikke, altså, jeg har været i en tøjstil, punk emo, ish. Jeg ved det ikke, jeg blev kaldt Kitty dengang, som var, hvis man skulle sige, det var en rank. Det var det laveste, man kunne være, fordi man tryhardede. Og det var jeg heldigvis kun en kort periode, så indfinder man sin plads. Men i hvert fald, jeg har ikke den store holdning til punk og emo og det og det. Altså, jeg vil ikke, hvornår er man det egentlig? Hvornår er man emo? Hvornår er man punk? Hvornår har man retten til at stå og pege fingre af en anden og sige, det synes jeg ikke, man skal have lov til at kunne overhovedet. Men i hvert fald, det var det, der lige lå her. Hvis I har flere emner, flere spørgsmål, idéer, whatsoever, så skriv gerne i en kommentar. Gerne følg Facebooken for mere info og afstemninger om kommende serier, som der kører. Rigtig mange afstemninger, nu går vi forældre om. Så jeg vil slutte videoen her, og så vil jeg sige, hej.